I dag skal vi lave surdej, og jeg vil vise jer, hvordan man laver den nemmeste måde at lave det på. Vi har fuldkornshvedemel her, 50 gram, og så har vi hvedemel herover, 50 gram også af. Og så har vi 100 gram vand. Så vi blander, hvad hedder fuldkornshvedemel, ned i her, i 50 gram. Sådan der. Og så kommer de næste 50 gram oveni. Shubti. Og det blander sammen, hvad hedder det nu, som en, som lidt ligesom pandekage faktisk, dej. Det er meget nemt at gøre. Det er bare sådan med en gaffel, og så lige røre lidt rundt sådan. Men vi siger surdej jo, så... Så det er ikke fordi, den bliver lige så sur som citronen, men hvad hedder det nu? Det er godt med det sure miljø, for det er godt til, at hvad hedder bakterier og alt muligt, at de plusser helt op, og så hvad hedder brødet, det bliver det rigtig luftigt og sådan der. Vi rører lidt mere i det, så vi får alt hvad hedder noget mel godt blandet rundt. Så vi faktisk får sådan en grøn dej-agtig noget. Så skal den faktisk bare stå og passe sig selv i 4 dage. Når den har fået 4 dage, så fodrer vi den igen. Og der kommer så en ny video op igen. Så vi ses så længe. Kan I have et godt derude. Hej hej.